Hej, Lars Andersen her. Jeg er for nylig blevet idømt en ubetinget fængselsdom på 9 måneders fængsel, og det kunne man se, at jeg har fortalt en lille smule om i afsnittet øh, Ytringspligt, øh, afsnittet, der handlede om, at jeg havde fået min dom, men på det tidspunkt, der vidste jeg ikke særlig meget om, hvad det egentlig handlede om, og hvad jeg konkret var dømt for, fordi jeg havde ikke læst øh, retsudskriften af dommen endnu. Men den har jeg fået tilsendt, så den vil jeg gennemgå i den her video, og det bliver muligvis nok en lille bit smule langt, langhåret og kedeligt, fordi jeg gennemgår det sådan mere eller mindre slavisk fra A til Z, så øh, det vil vi springe ud i nu. Først så øh, kan man se, at øh, den er afsagt imod mig, Lars Krav Andersen, CPR nummer og ja, mit CPR nummer står der, det behøver jeg ikke at nævne, det er jeg ellers meget glad for. Øhm, og den er afsagt øh, i retten i Lyngby, Og der står at der medvirket domsmand. Domsmænd ved behandlingen af denne sag, det betyder, at øh, der er nogle øh, mennesker, nogle ledommer, der ikke er uddannede jurister, der sidder og tager stilling til, om de mener, at jeg er skyldig eller ej. Om beviserne kan bære, at jeg er skyldig. Så det er ikke kun en dommer eller uddannede jurister, der sidder og afgør at det. Det er sådan... Øh, lidt som man siger på amerikansk, at jury of your peers, altså mennesker, der er almindelige, quote on Og så kan man se, at de bare simpelthen går i kødet på forhold 1. De skriver nemlig, Lars Krav Andersen er tiltalt for, og nummer 1. Overtrædelse af straffelovens paragraf 119a vil i nedenstående tilfælde have krænket Alexander Drugovs fred i anledning af denne sværg, som senioranklager på baggrund af en konkret straffesag, hvor senioranklageren havde virket som anklageren, så anklager for at chikanere, det vil sige at jeg har øh, angiveligt chikaneret ham ved at øh, skrive nogle ting om Alexander. Og den sag handler helt kort om at øh, Alexander Drugov han øh, var anklager i en sag hvor øh, staten mente at øh, en bilforhandler havde gjort noget forkert ved at handle nogle biler kontant over et øh, beløb på 50.000 kroner. så Alexander har medvirket til at strafferfølge en person, der har handlet fuldstændig fredeligt med et andet menneske øh, over et arbitrært beløb, som staten har fastsat. Og hvis man tror på frihed, ja, så mener man jo ikke, at den slags er i orden, og derfor har jeg skrevet lidt ting om Alexander og hans virke i den sag. Der står nemlig, den 3. til 4. august 17 i et opslag på sin åbne Facebook-profil, Lars Grau Andersen, bla bla bla, at offentliggjort et foto af Alexander og skrevet, når man som Alexander Felt Drugov deltager frivilligt i forfølgelsen af mennesker, der fuldstændig fredeligt og offerløst handler med hinanden, fortjener, og så cutter de citatet, hvis nogen ligger inde med hans telefonnummer eller intime detaljer om ham, så giver jeg hjertens gerne en tusse for informationen. Bitcoins eller MobilePay. Og hvis man har lyst til at møde Alexander til en snak, så kan man træffe ham bla bla der og der. Det stod på hans åbne Facebook-profil, at han øh, var til et eller andet rollespilsmøde, tror jeg det var, i Skinnergade. Fordi jeg mener jo, at når man gør de ting, som Alexander har gjort, så har folk et krav på at vide, hvor man bor henne, så de kan undgå en. Og vide, at man egentlig bor øh, ved siden af en person, der krænker andre menneskers fred til at, og frihed til at handle med med dem, de har lyst til, for de pengebeløb, de har lyst til. Det er der jo ikke noget galt i, det skader ingen, og det har staten og Alexander ingen ret til. Så de mennesker, der gør sådan noget, der mener, at det er helt fuldstændig legitimt, at man ved, hvor de bor, og man ved, hvor de færdes, så man kan få en snak med dem om deres, øh, deres forkerte handlinger, og måske få dem på bedre tanker. Så kommer vi til forhold B. Den 12. august, 17 på hjemmesiden alexandredrugård.com, som nogen lavede hvem ved, hvem det var. Under overskriften Hensynsløs forbryder med job i staten vil have offentliggjort uh, Alexander Drugovs private adresser og telefonnummer samt et billede af dennes hoveddør, og blandt andet skrevet, at Alexander kan ikke finde ud af at lade andre mennesker være i fred. Heldigvis ved vi, hvor han bor, ligesom han udlovede, altså jeg udlovede, du sørger for at modtage intime og belastende informationer om Alexander. Forhold 2. Overtrædelse af straffelovens paragraf 119 og hvis vi prøver at hoppe til straffelovens paragraf 119, så er det i den her afdeling, der øh, kriminaliserer og krænke øh, tjenestemænd i funktion. Der står nemlig her i paragraf 119a, den som krænker de en af de i paragraf 119 nævnte personers fred, det er for eksempel politifolk, øh, anklager folk, der arbejder i det offentlige tjeneste, øh, ved at kontakte, forfølge eller på anden måde chikanere den pågældende under udførelsen af tjenesten eller værvet eller i anledning af samme, straffes med bøde eller fængsel indtil to år. Søg 2. Ved fastsættelsen af straffen skal der lægges vægt på øh, den betydning, som lovretredelsen kan have haft for den pågældende udførelse af tjenesten eller vævet. Så på menneskesprog betyder det egentlig bare, at man skal kigge skævt til en person i uniform. Så kan man risikere at blive øh, sigtet og tiltalt fra paragraf 119a. Den er jo kommet øh, under de her respektpakker, fordi... Øh, Staten ikke mener, at vi har respekt nok for den og for statens tjenere. Så nu har man altså lavet den her mindre bestemmelse, der kan kriminalisere alle mulige ting. Også det at lave en hjemmeside om en person. Der kan man komme to år i spil for, simpelthen. Og så hopper vi til forhold 2 og det er jo også en 119a-sag. Overtrædelse af straffelovens 119a vil på et tidspunkt mellem den 31. august 17 og den 14. november 17 på hjemmesiden Simon Martinussen komme og have krænket politiassistent Simon Martinussen og politibetjent Marlene Grønborg Hansens fred i anledning af øh, deres udførsel af tjenesten i det han på baggrund af en episode i 13, hvor han var anholdt og i den forbindelse havde anmeldt politiassistent Simon Martinussen for vold for at chikanere, og lad os lige stanse ved her, fordi retten har dømt mig for, at, eller har sagt, at jeg har anmeldt de pågældende polititjenestemænd for vold for at chikanere. Det vil sige, at retten har taget stilling til at sige, at det der det er aldrig sket. Så grunden til, at Lars Krav Andersen han anmeldte dem for vold, og der er ikke nogen beviser for det, fordi at de snakkede begge to udenom, de løj i retten begge to, og der var ikke nogen videoovervågning fra detentionsgangen, fordi der er sjovt nok ikke nogen videooptager på kameraerne. Mærkeligt, mærkeligt. Men så skriver retten her, at jeg har gjort det for at chikanere. Altså den eneste, der var chikaneret den nat på detentionsgangen i Station City, det var altså objektivt set mig. Nå slog en artikel op med overskriften Simon Martinussen, voldsmand ansat ved staten, øh, hvorunder hvor under han hævdede, at Marlene Grønborg Hansen havde forklaret falsk over for statsadvokaten, der efterforskede anmeldelsen, ligesom han offentliggjorde begge polititjenestemænds private adresser. Så det er jeg også sigtet for, og det er fuldstændig efter samme devise som med Alexander. Hvis man gør grimme ting mod uskyldige mennesker, så har man fortjent, at folk ved, hvor man bor, og muligvis også, at folk kan komme og få sådan lidt holdningsjusterende samtale med en, spørge, hvad det er egentlig, du har gang i. Det var også det, jeg gjorde i de her tilfælde. Forhold 3. Overtrædelse af straffelovens paragraf 119 ved den 17. januar 18 på hjemmesidens frid fridsaktivist Net at have krænket politiassistent Louise øh, Geindrup Jacobsens fred i anledning af hendes udførelse af tjenesten, i det han i forbindelse med omtale af politiassistentens vidneforklaring i en straffesag, hvor øh, hun havde været efterforsker for at chikanere Offentliggjorde politiassistentens navn, privatadresse samt et foto af politiassistenten. Det her kommer af, at jeg var over at dække en sag om øh, nogle polititjenestefolk, der havde sikaneret nogle borgere, og øh, der var nogle øh, andre øh, politikollegaer til dem. Der så vidnede falsk i retten i forhold til at få det til at se ud som om, at de her polititjenestemænd de, de ikke havde gjort noget forkert. Det var en person, Jesper Greve, der er blevet straffet. Jeg tror muligvis ikke, han er blevet fyret fra politiet desværre, men øh, han havde skrevet rundt øh, til sin kollegaer, at nogle navngivende borgere skulle visiteres helt i bund, og det var både analt, oralt og i urinrøret, sagde han. Og det gjorde han så ikke lige helt på den her måde, men han gjorde en ret stor indsats ud af at sikanere de her øh, mennesker, fordi han ikke kunne lide dem, og fordi de i hvert fald ikke kunne lide ham. De havde også oprettet en, øh, nogle prostitutionsannoncer i hans navn, efter han havde øh, gjort noget ved dem i forhold til nogle øh, forhold. Lang historie, men i hvert fald offentliggjorde jeg også hendes navn. Hun sad helt klart og løg i retten. Og det mener jeg godt, at man kan gøre sig fortjent til, at folk de så ved, hvor man bor henne, og hvad man hedder, og hvad man har gjort. Staten ved, hvor vi bor. Vi bør også vide, hvor staten og dens tjenere bor. Det er meget rimeligt, synes jeg. Forhold 4. Overtrædelse af straffelovens paragraf 119a ved den 17. januar 18 på hjemmesiden Fridsaktivisten Net at have krænket politiassistent Jesper Greves fred, og det er ham jeg Jesper Greve, der gerne vil sikanere de her borgere, i anledning af hans udførsel af tjenesten, i det han i forbindelse med omtale af politiassistentens forklaring i en straffesag, der handlede om udførelse af tjenesten, for at sikanere offentliggjorde politiassistentens navn, privatadresse sammen med et foto af politiassistenten. Samme, sammen samme. Sammen. Forhold 5. Overtrædelse af straffelovens paragraf 119 ved den 31. Øh, overtrædelse af straffelovens paragraf 119A ved den 17. januar 18 på hjemmesiden fritidsaktivisten øh, net at have krænket politistjent øh, René Petaos fred i anledning af hans udførsel af tjenesten, i det han i forbindelse med omtaler politiassistentens vidneforklaring i en straffesag, hvor han havde været på en tjenestlig opgave for at chikanere og frigjorde navn, privatadresse og foto af politiassistenten. René her, han var René Greves køremarker og er en af dem, der så øh, indirekte har deltaget i de ting, som Jesper Greve, han er indblandet i og også blevet straffet for. Forhold 6. Overtrædelse af straffelovens paragraf 136 styk 1 vil i følgende tilfælde offentligt have tilskyndet til herværk af betydeligt omfang eller lignende forbrydelse. Og lad os prøve at kigge på 136. Paragraf 136. Den som uden derved at have forskyldt højere straf offentligt tilskynder til forbrydelse straffes med bøde eller fængsel indtil 4 år. Det er altså at tilskynde andre til at begå forbrydelser. Den 14. januar 2018, hvor han på sin Twitter-profil Lars Krav Andersen udtalte, eller skrev, man udtaler vel ikke rigtig noget på sin Twitter-profil, man skriver det vel, tre dages ban for at opfordre til at bekæmpe tyranni, hashtag ANPG, hashtag du og henviste til et opslag på sin Facebook-profil Lars Andersen, som er fjernet af Facebook, hvor der stod, nogle gange er det en fornøjelse at blive for 10.000 kroner bitcoin fattigere. Det blev jeg nemlig tidligere i dag, da jeg modtog denne video samt en bitcoin-adresse. Husk at tilbuddet stadigvæk gælder, ødelægger du et ANPG-anlæg grundigt og sender mig bevis samt adresse, bliver du for 10.000 kroner rigere i bitcoins. Så her mener man, at jeg har opfordret til at ødelægge de her ANPG-anlæg, som staten har sat op alle mulige steder på trafikknudepunkter og altså masse overvåger hele landets befolkning, fuldstændig uden mistanke grundlag, men bare holder styr på, hvor folk er i deres biler, når de passerer de her flade hvide kameraer, som er sat op alle mulige steder. Og det mener jeg jo egentlig ikke, der er noget galt i at opfordre til at sabotere, fordi naturligvis skal vi ikke tvinges til at finansiere vores egen undertrykkelse i forhold til at miste vores privatliv, når man kører rundt i sin bil og så staten registrerer, hvor man er, og hvor man ikke er, og i hvilket køretøj. Den slags skal man selvfølgelig ikke finde sig i. Så helt hypotetisk, hvis jeg havde gjort det her, så var det selvfølgelig helt i orden, og en meget, meget samfunds- og byggende ting. Fordi staten skal ikke have mulighed for at overvåge alle mennesker, uden de har gjort noget som helst galt. Og videre. B. Den 20. januar 2018, hvor han på hjemmesiden fridsaktivisten.net udtalte, at deres arbejde for, at 2018 bliver året, hvor mange flere anlæg møder deres skæbne, altså ANBG-anlæg. Husk i den anledning, at fridsaktivisten stadig giver 10.000 kroner i bøde for hver ødelagte stander. Betingelsen er blot, at ødelæggelserne grundigt dokumenteres med foto og video. Du søger den udbetales herefter i bitcoins. Det var forhold B forhold. C. Den, 18... den, 1. februar 18, hvor han på sin åbne Facebook-profil udtalte, en aktindsigt viser, at der har været 13 tilfælde af sabotage mod statens masseovervågning, siden den blev monteret. Det tal skal længere opfolkens. Du søger Gives ANPG. Jeg har altså angiveligt søgt aktindsigt øh, hos Rigspolitiet i, hvor mange der har været mod en anlæggende og der har så vist sig at være 13 tilfælde på derværende tidspunkt, hvilket jeg synes er rigtig flot, fordi folk skal selvfølgelig ikke finde sig i at blive masseovervåget for penge, som der stjæles fra dem. Det er så nærmest en dobbelt whammy på uretfærdighed. Forhold 7. Overtrædelse af straffelovens paragraf 181 stykke 1, jævnfører 23, vil gennem opfordringer til sabotage på det offentlige ANPG-anlæg ved henholdsvis på henholdsvis Twitter den 14. januar 18 og på fridsaktivisten net den 20. januar 18 har medvirket til, at ikke en ikke-identificeret gerningsmand, som han efterfølgende udbetalte 10.000 kroner bitcoin, du søger til den 1. februar 18 kl. 04.14 satte ild til en BG anlægget krydset Østervej, hovedvejen i Glostrup, hvorved der skete skade for et anslået beløb på omkring 90.000 kroner. Og det sjove i den her, i den her forhold 7, er, at de skriver, at jeg opfordrer til sabotage. De bruger selv ordet sabotage og ikke herværk, hvilket jeg jo synes er lidt sjovt, fordi sabotage, det er sådan noget, som man gør med retten på sin side. Det er altså i det gode tjeneste. Herværk, det er sådan noget med at ødelægge fru Hansens drivhus og bryde hendes dør ned og gøre slemme ting. Men de har håbet brugt ordet sabotage, som klinger øh, lidt mere som det sprog, jeg selv bruger. De har sikkert bare copy paste det, vil jeg tro. Nå, forhold 8. Overtrædelse af straffelovens paragraf 181 styk 1, og lad os lige sige med det samme, at øh, straffelovens 181 er en paragraf i straffeloven, som vi kommer til, hvis vi scroller langt nok ned her. 181 styk 1. Øh, forvolder nogen øh, ellers ildebrand på fremmed ejendom, straffes han med fængsel indtil 6 år, så det er altså forsættelig brandstiftelse, og så jævnfører 23, så det er det så medvirken til forsættelig brandstiftelse. Det det, jeg er tiltalt for og straffet for i det her øh, forhold. Øh... Forhold 8. Overtrædelse af Straffelovens paragraf 181 stykke 1, bla, bla, bl.a. gennem opfordringer på sabotage øh, imod det offentlige øh, npg anlæg på henholdsvis Twitter og bl.a. bla, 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 bla. Øh, så kommer der bare frem til, at øh, der er to elskabe, der tilhører vejdirektoratet, som er blevet brændt af på Helsingør Motorvejen ved Lundtofte, Klampenborg tæt på ANPG-anlægget. Det er nok de elskabe, der har født strøm op til ANPG-anlægget. Det er jo sådan, at de her ANPG-anlæg, de øh, typisk sidder, i hvert fald i nogle tilfælde, ret højt oppe. Så øh, medmindre man har stølter på, eller man har et øh, raketstyr, så er det svært at nå. Så en måde at tage dem på, har de her folk sikkert tænkt, det er at bare øh, sørge for, at de ikke får noget strøm. Så gør de jo heller ikke en skade. Så der skete skade for 144.671 kr., og 46 øre er det anslået til. Forlig. Overtrædelse af straffeloven 281 øh, stykke 1, jævnført 23, ved opfordringer på bla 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 bla, og det er det samme der af. Øh, det her er bare sket ved Colorline terminalen øh, i Aalborg Hirtals, og der mener de, der er sket skade for 38.000 kroner, 62, 38.000 kroner, 100! Der er sket skade for 38.000 kroner og 62 kommer 94. Forhold 10. Overtrædelse af straffelovens 181, det samme, gennem opfordringer, blablabla, bla, bla. Twitter og fridesaktivisten, øh, I kan selv læse med, men det her var så bare på Helsingør Motorvejen, øh, hvor der også ved en anden lejlighed til synlændende samme sted er sket øh, noget skade på en eller tæt på en for et øh, beløb, der endnu ikke er opgjort. Så hopper vi til en anden sagskategori, fordi øhm, politiet var forbi i en lejlighed, som jeg opholdt mig i på det tidspunkt, og rensede det var det den 1. maj 2018, og øh, her blev jeg altså sigtet efter våbenbegyndgørelsens paragraf 59, styk 1, jævnt 24, stykke 2, bla bla, ved den 1. maj 18 at have kl. 08.50 i lejligheden på det har jeg taget ud, fordi at der er nogle fuldstændig uskyldige mennesker, der ikke har opgjort deres adresser, at have har opbevaret 141 styk havlpatroner på gulvet i soveværelset, og i et ikke-sikret uh, uh, egnet sikringsgab, boksrum eller lignende. Det vil altså sige, at jeg har haft noget jagtammunition liggende, uden at det har været låst inde, og det synes politiet ikke var en særlig god idé. Jeg havde jo et jagttegn på det tidspunkt, så det jeg havde jagtammunitionen var fuldstændig lovligt. Og skal man have lov til at opbevare jagtammunitionen, som man vil? Det kan man sige for og imod, men i hvert fald lad os se på for 50 år siden, der hang bundemandens jagtgevær på en knæ i hans entré, og der stod der en æske patroner ved siden af den, og det var der ingen problemer med dengang. Så man er blevet sådan meget mere ops på sikkerhed og uh, våben. Det kunne være farligt, hvis en eller anden fik fat i det her våben, og de mennesker, der ikke må have våben, det vil sige staten og de kriminelle bandemedlemmer, de har jo i forhold i forvejen våben, så det gør ikke den store forskel. Nå. Øh, punkt 12. Våbenkendtgørelsens paragraf 59 stykke 4 bla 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 ved den 1. maj 18 kl. 8.50 på adressen uden politiets tilladelse have besiddet en peberspray af mærket Scorpion Security. Så der har altså været en peberspray på adressen. Noget der i øvrigt er lovligt den dag i dag. Men det blev altså sigtet og tiltalt for dengang. Nummer 13. Våbenlovens paragraf 10 stykke 1 bla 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 i tiden den 14. september 2018 til den 20. december 2018 på adressen uden politiets tilladelse at altså, have været besiddelse af et glatløbet havlgevær mærket Maverick og et glatløbet havlgevær mærket Hatsan, selvom Københavns Vestegns politi den 16. august 2018 havde tilbagekaldt hans samtykke til jagttegn og pålagt ham inden den 18. september 2018 at indsende dokumentation for, at våbnene var afhændet. Så der skete det for ikke så lang tid siden, at staten besluttede sig for, at jeg ikke længere kunne have et gyldigt jagttegn, noget som jeg ellers har haft ovenop siden øh, ja, min sene teenageår. Jeg tror, jeg fik jagttegn som 17 år eller sådan noget, så det vil være en rum tid siden. Men øh, de opdagede til synligheden, at jeg ikke var en person, de mente skulle have våben, og derfor så tilbagekaldte de mit jagttegn, og når det bliver tilbagekaldt, så må man ikke længere have våben, og der dokumenterede jeg altså ikke, at jeg bortskaffede de her våben til politiet, så de kommer og bankede på og vil se, om jeg stadigvæk var i besiddelse af dem. Og de fandt så ingen våben, men det er det, jeg sigtede for og tiltalte for her. Nummer 14. Våbenlovens paragraf 10 styk 1 bla bla bla, bla, bla ved den 20. december klokken den 2018 kl. 08.55 på og sådan adresse uden politiets tilladelse at have været i besiddelse af 108 skarpe havlpatroner, selvom hans jagttegn var tilbagekaldt den 16. august 2018. Ja. Videre 15. Øh, våbenbekendtgørelsens paragraf 59 ved den da, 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 da 08.55 på adressen uden politiets tilladelse at have været i besiddelse af 4 peberspray. Det samme igen. Og så er der våbenbekendtgørelse igen, og øh, den her øh, gang uden politiets tilladelse. Man skal åbenbart have politiets tilladelse til at være et frit menneske, og som vi alle sammen ved, så har frie mennesker ret til at eje våben, til at kunne forsvare sig selv med, men det mener staten ikke. Øhm, og der har jeg så været i besiddelse af seks totenslæggere, mener politiet. Altså de her teleskopstave, som, øh, som egentlig bare er et slagvåben, øh, man kan lige så godt slå med et rundboldbat, eller et stykke kabel, eller en vase, eller et eller andet. De her så var beregnet til det, og det må man heller ikke have. Overtrædelse af straffelovens paragraf 119a i paragraf i øh, Nummer 17. Overtrædelse af straffelovens 119a ved en nedenstående tilfælde på sin åbne Facebook-profil at have krænket politibetjent Kasper Christensens fred i anledning af hans udførsel af tjenesten. Den 21. september 2018, hvor han i forbindelse med omtale af politibetjentens håndtering af en episode på Christiania, ham her Kasper, han er øh, egentlig bare uniformeret voldsmand ude på Christiania, det vil sige, han går og overfalder folk, fordi de ryger det forkerte, eller de sælger de forkerte planter til hinanden. Øhm, for at signere offentligt et billede af politias, politibetjenten med teksten, hvis nogen har navn og adresse på helten herunder, så smid lige en PM, altså en personlig meddelelse så får vi iværksat en eller anden holdningsjusterende foranstaltning. Ligesom han angav en adresse på Frederiksberg, hvor politiassistenten er set gå tur med sin hund i sin fritid og oplyste, at politiassistenten hedder Kasper, efterfølgende af bemærkningen, han skal have den helt store tur. Og det mener jeg egentlig også, man skal, når man går rundt og har som arbejder at overfalde folk, der ryger et eller andet ude på Christiania. Det synes jeg ikke er i orden. Det kan godt udløse en, i hvert fald en holdningsjusterende samtale. Mener jeg, det mener staten ikke. Øh, B. På et tidspunkt mellem den 21. september 2018 og den 2. oktober 18, hvor han i forbindelse med omtaget af politibetjentens udførelse af tjenesten på Christiania for at chikanere offentliggjort et billede af politibetjenten, hvor der var trygt voldsmand, planterøver og blufærdighedskrænker. Med teksten, hvis jeg møder Kasper på Frederiksberg, han går til en natur med hunden, så fortæl ham lige, hvad han er værd. Det må man heller ikke sige åbenbart, men sådan rent objektivt, så kan man godt sige, at folk, der arbejder med at bekæmpe Øh, grønne planter ude på Christiania, de er objektivt set voldsmænd, planterøvere, de tror jo folk til at udlevere deres planter til dem. Det kaldes røveri, medmindre man har en uniform på, og blufærdighedskrænker, og som ret mange ved ude på Christiania, så giver de den rigtig meget gas med at kigge på folks kønsorganer for at finde øh, deres røg, deres tobak, deres grønne planter. Så de her tre ord er objektivt set, hvis man ikke er indoktrineret til, at staten har rettigheder, som vi andre ikke har så er de objektivt set sande. Det er også sigtet for, og tiltalt og dømt for. Overtrædelse af straffelovens paragraf 119a vil i nedenstående tilfælde have krænket politiassistent Simon Martinusens fred i anledning af hans udførelse af tjenesten, i det på baggrund af en episode i 2013, hvor tiltalte var anholdt og i forbindelse med og i den forbindelse havde anmeldt politiassistenten for vold for at chikanere. Og igen her siger de, at jeg anmeldte Simon Martinusen for vold for at chikanere ham. Men nej, jeg Anmeldte ikke for at chikanere ham. Jeg anmeldte ham for at have overfaldet mig på detentionsgangen øh, på Station City. Så det er også noget, der kan gøre mig relativt vred at læse. Men ro på Lars, du skal meditere noget mere og være lidt mindre vred. Men nu går vi videre til forhold A i forhold til Simon Martinussen. Den 21. februar. 19 på sin åbne Facebook-profil lavede et offentligt opslag, hvor han udlovede 10.000 kroner bitcoins til den, der kunne give oplysninger om politiassistentens private adresse, ligesom han offentliggjorde et foto af politiassistenten. Og jeg siger, at han bor ude i Herlev, men det er nok der omkring. Forhold B. Den 24. februar 2019 på sin åbne Facebook-profil offentliggjorde politiassistentens adresse, øh, fødedato samt fotos af forrettet og dennes hus, og på samme måde at have offentliggjort politiastandens navn og adresse via adresse på pastebin.com. Det er også Simon Martinsen forhold. Den 24. februar 19 på hjemmesiden fridsaktivisten.info, nu er det et nyt domæne, offentliggjorde politiassistentens private adresse, ligesom han offentliggjorde et foto af politiassistenten. Samme deal. D. Den 4. marts 19 på sin åbne Facebook-profil offentliggjorde politiassistentens fødselsdato. Og forhold 19, så kommer vi endnu gang mere til straffelovens paragraf 119a, altså chikane, såkaldt chikane af polititjenestemænd. Ved den 25. februar 2019 på hjemmesiden Fridsaktivisten Info har krænket politiassistent Kenneth Kærgaard Drejers Fred i anledning af hans udførsel af tjenesten, i de han i forbindelse med omtale af politiassistentens vidneforklaring i en straffesag politiassistenten havde været tjeneste involveret i, for at chikanere havde offentliggjort politiassistentens private adresse, samt fotos af politiassistenten og hans hus. Same deal. Også noget med en sag over Jylland, og Kenneth Kærgaard Drejer, han øh, sidder og lyver i tjenesteligt medfør. Forhold 20. Overtrædelse af straffelovens paragraf 119a ved nedstående tilfælde har Krænket Alexander drukker fred i anledning af hans værv som senioranklager på baggrund af en konkret straffestag hvor senioranklageren havde virket som anklager for at chikanere. Samme, samme, sammen. A. Og den 10. marts 19 via messenger Lars Andersen har kontaktet senioranklageren på denne Messenger-profil, hvor han blandt andet skrev, Hvad så, Alexander? Forfølger du stadigvæk uskyldige mennesker, og hylder du, når det får konsekvenser? Og kære Københavns politi, øh, jeg er en lille tudeunge for at følge mine, forfølge mine medmennesker for offerløse handlinger, for Enten har jeg skrevet noget vrøvl, eller så har de citeret mig forkert. Nå, jeg har i hvert fald øh, kontaktet ham på messenger og skrevet nogle øh, forhåndende ting til ham i forhold til den her sag om øh, brugte biler og for høje kontantbeløb. B. Den 24. nej, den 30. marts 19 på hjemmesiden Fridsaktivist Net havde offentliggjort senioranklærerens private mail øh, samt hans øh, private adresse og et fotografi af ham. Forhold 21, og nu er vi ved at være ved vejs ende. Overtrædelse af straffelovens paragraf 119a ved den 4. april 19 via hjemmesiden fridsaktivisten net at have krænket politiassistent Kasper Christensen, det er ham her, planterøveren og blodfærdighedskrænkeren ude fra Christiania, har krænket hans fred i anledning af hans udførsel af tjenesten. Ja, tjenesten er sådan et flot ord i forhold til det, de går og gør derude, men nu er det jo dem, der har definitionsretten, så det er det, de kalder det. I det han i forbindelse med et kritisk omtale af politibetjentens udførsel tjenesten på Christiania for at chikanere, havde offentliggjort et opdateret fotografi af politibetjenten, samtidig med at han opløste, hvor politibetjenten bor og går tur med sin hund, og udtalte, hvis I ser ham, så tag lige en snak om acceptabel opførsel med ham. Det trænger han til. Så, nu kommer vi til påstandene, og i jordesprog, der er påstanden det, som anklagemyndigheden forlanger af straf, eller gerne ser som straf. Så anklagemyndigheden har nedlagt påstand om frihedsstraf. Tiltalte har nægtet sig skyldig. Og i forhold til at nægte mig skyldig og ikke skyldig, så er det sådan lidt svært... Øh, det er lidt svært for mig at tage stilling til i de her tilfælde, fordi jeg mener jo ikke, at nogle af de ting, der står her, er forbrydelser, så kan man være skyldig i noget, der ikke er en forbrydelse. Vil jeg for eksempel, hvis det var ulovligt, kunne øh, kende mig skyldig i at have gået med røde sokker? Nej, fordi jeg mener jo ikke, at det at gå i røde sokker er en forbrydelse, så at kende sig skyldig eller uskyldig i forhold til de her påstande, det er lidt at købe deres præmis, og det gør jeg ikke helt. Så... I hvert fald, anklagemyndigheden har nedlagt påstand om, at der i medfører straffelovens paragraf 75 styk 2 og paragraf 77 e Øh, poststand, konfiskeres 141 havlpatroner en peberspray, 108 skarpe havlpatroner, 4 pebersprays, 6 totenslækkere med bælteholder og æske. Tiltale, der har ikke haft der har ikke haft bemærkninger til konfiskationspostanden. Og nej, øh, jeg har ikke bemærkninger til det, fordi det er jo håbløst at få de her ting tilbage. Man kan ikke påstå, at det er mit, så jeg vil have det, men øh, det mener staten nok ikke, så det vil være spildt krudt. Rigspolitiet har påstået, at tiltalte skal betale 75.525 kroner 44 øre i erstatning øh, i forhold 8 og 9, og det er de her ANPG-sager, øh, hvor jeg angiveligt skulle have opfordret til sabotage mod anlæggende. Tiltalte har bestridt øh, erstatningspligten. Øh, jeg tror nok, det er Rasmus, altså Pallodan, min advokat, der har bestridt det i det, han ikke så nogen fakturer på beløbene. Og til det kan også øh, nævnes, at... Øhm, retten sagde, at jeg ikke måtte se fakturerne selv, fordi hvis jeg så fakturerne, så kunne jeg jo lige pludselig begynde at have noget imod de mennesker, der går og sætter ANPG-anlæg op. Og det har de sådan set rigtig meget ret i, fordi når man går og samarbejder med staten og beriger sig selv på og masse overvåge sine medmennesker, ja, så kunne man også godt trænge til en holdningsjusterende samtale. Tiltalte har ikke haft mærkninger til erstatningskravets størrelse. Okay. Vejdirektoratet har påstået, at tiltaler skal betale 107.000 kroner og småpenge i erstatning for forhold 8, og tiltalter har bestridt erstatningspligten. Tiltalte har ikke haft bemærkninger til erstatningskravets størrelse. Nej, jeg har ikke nogen specielle bemærkninger til det. Det må de selv rode med, og det beløb, de trækker ud fra øh, den store, det store himmellotteri, det, pff, ja, hvad skal jeg gøre med det? Sagens oplysninger. Der er afgivet, forklaring af vidnerne politiassistent Simon Martinussen, Louise Geindrup Jacobsen og politiassistent Jasper Greve, René Patave, politiassistent Kasper Christensen, politiassistent Kenneth Kjergaard Drejer og Alexander Felt Drugoff. Og jeg udtaler sikkert hans navn fuldstændig skørt, men det må han bare finde sig i. Forklaringerne er gengivet i retsbogen. Og det er ikke med her. Jeg har ikke umiddelbart adgang til retsbogen og de forklaringer, som de har gengivet. Det vil jeg se, om jeg kan få, men i det danske retssystem, der er der ikke særlig stor åbenhed nødvendigvis. Så lad os se, om det lykkes mig at få indsigt i de forklaringer. Tiltalte er tidligere straffet senest, og så står der så, hvad jeg ellers har gjort. Det kan man selv læse sig frem til. Det er alt muligt med aktivisme og våbenlov og sælge cannabis på tidligere justitsministres Facebook-sider og alt sådan noget. Og der har jeg fået fængsel i 30 dage betinget, og jeg har også tidligere fået fængsel i 14 dage betinget. Også for at bruge ytringsfriheden i forhold til at sige grimme ting om muslimer og buddhister og, og pædofile, er jeg også engang blevet sigtet for at sige noget grimt om. For det er nemlig seksualitet, og folks seksualiteter må man ikke angribe eller kritisere. Så kan man risikere at ryge fængsel. Nå, men vi hopper til rettens begrundelse og afgørelse. Generelt. I det fremlagte materiale indgår i alt ni Facebook-profiler, der fremtager med tiltaltes foto og eller tiltaltes navn. Derudover indgår en profil på Twitter samt to, samt to de hjemmesider. Jeg tror, de har lavet en slåfejl her. Fridesaktivisten Net og Fridesaktivisten Info samt de to hjemmesider Alexander Drogov, kom og Simon .dk. Derudover er der fremvist YouTube-videoer med tiltalt tiltalt dø, vel? Interview med Lars Krave Andersen om politiarbejde, libertarianisme og modstand mod staten, samt sin nej til politiets socialkontroller. til politiets totalkontroller. Materialet fremgår sprogligt i emnevalget og i tilgangen til emnerne, som hedrørende for samme person. De forskellige profiler og sider henviser i vidt omfang til hinanden. Så i retten har de altid siddet og set to af mine YouTube-videoer, hvor jeg blandt andet forklarer om af narkokapitalisme om frihed og hvornår man egentlig må øh, udøve vold over for andre mennesker øh, og det kun skal være i selvforsvar og i forsvar af privat ejendom så jeg kan håbe at der er nogen der har siddet i retten og blevet klogere, men jeg skal nok ikke få mine forhåbninger alt for langt op tror jeg Nå, i hvert fald Så øh, det virker i emnevalget og i tilgangen til emnerne som hedrørende for samme person De forskellige profiler og sider henviser i vidt omfang til hinanden ved Københavns byrets dom den 1. oktober 15 er tiltalte i overensstemmelse med tiltaltes egen forklaring, altså mig, fundet skyldig i at have skrevet et opslag på hjemmesiden fridsaktivisten.dk og videre linket til Facebook-profilen og Lars Andersen med sigtelser mod navngivende polititjenestemænd, der er omfattet af Straffelovens paragraf 267. Facebook-profil 1 øh, i den foreliggende sag er den 3. Til 4. august den øh, 2017 benyttet blandt andet fra og så er der adresser og IP-adresser, og det har ikke øh, nogen relevans til det her. Øh, der er ikke nogen uskyldige mennesker, der ikke har noget med det her at gøre. Der skal blandes ind i det, derfor har jeg streget over. Og bla, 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 bla. Facebook-profil nummer 1 er tilknyttet mailadressen Lars Krav Andersen. Kom, hvilken mailadresse tiltalte har anvendt i sin kommunikation med politiet? Så her redegør de altså for, hvorfor de mener, at den Facebook-profil, der har lavet de her ting, er mig. Fordi at den... Mailadresse der er tilknyttet til, har sendt øh, korrespondence øh, til politiet. Og hvilken adresse vil politiets rensning hos tiltalte på adressen, bla bla bla, øh, at have været brugt på en computer. Der var en af min computer, der ikke var krypteret, en gaming computer, som jeg ikke krypterede, men der har jeg åbenbart haft logget ind på en, øh, en mail på. Facebook-profil nummer 2 og 3 har politiet identificeret, de tiltalte har omtalt dem og linket til dem på profil nummer 1. Facebook-profil nummer 4, 5 og 6 har samme profilfoto som Facebook-profil nummer 1. I et opslag på profil nummer 6 den 14. juli 18 er den omtalte er omtale i første person af politiets rensagning hos tiltalte den 1. maj 18. På profil nummer 6 er der opfordring til at ansøge profil nummer 7 om venskab. Profil nummer 7 er omtalt som en ekstra profil i det, øh, i det omhandlede opslag. Politi, øh, profil nummer 9 bærer tiltaltes navn og et profilfoto af tiltalte med et tibetansk flag. Jeg har også haft lidt at gøre med den her Tibet-sag, hvor politiet ikke kunne finde øh, nogle polititjenestemænd, selvom de havde billeder af dem, og ingen kunne huske noget, øh, da der var anholdt nogen ulovligt og i strid med grundloven, og der prøvede jeg at hjælpe dem lidt med at finde de omtalte polititjenestemænd, hvilket faktisk lykkedes dengang. Jeg fik et højopløsningsbillede fra en fotograf, og så efterlyste jeg de her folk på nettet, og der fik jeg faktisk en, en navn på den ene af dem. Så jeg, valgte, øh, jeg hjalp politiet med deres efterforskning i den sag, og det er de sikkert meget, meget taknemmelige for. Hjemmesiden Net fremtræder som ejet og drevet af tiltalte med en angivelse af tiltaltes navn og CPR-nummer. I et opslag på den pågældende hjemmeside er gengivet en mailkorrespondance, hvor mailadressen Lars Krav Andersen gmail kom kommunikerer med Rigspolitiet. Hjemmesiden Fridsaktivisten Info indeholder blandt andet et opslag, hvor sigtelserne mod tiltalte i nærværende sag omtales i første person, altså som jeg. På baggrund af denne dokumentation finder retten det uden for rimelig tvivl bevist, at de ni Facebook-profiler, Twitter-profilen og hjemmesiderne Fridsaktivisten Net og Fridsaktivisten Info har tilhørt har tilhørt tiltalte, og at ytringerne i de opslag, der er foretaget i kontohaverens navn, er, fremsendt af, er fremsat af tiltalte. Tilsvarende gælder indholdet på hjemmesiderne alexanderdrogov.com og Simon simonmartinusen.dk, der er oprettet, er oprettet som øh, korresponderende med de tilsvarende opslag på tiltaltes Facebook-profiler. Så kommer vi til forholdene vedrørende straffelovens paragraf 119a, altså chikanen, det de kalder chikane af polititjenestemænd. De ytringer, som tiltalte har fremsat i forhold 1A, 1B, bla bla bla, bla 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 er i hvert enkelt tilfælde omfattet af anvendelsesområdet for straffelovens paragraf 119A. Ja, fordi anvendelsesområdet for 119A er nærmest alt. De vil have, at vi skal have respekt for mennesker, der ikke fortjener respekt, så det har man lovgivet om, og der er man gået i så små sko, at domspraksis viser, at der skal meget lidt til for at i falde straf for 119a, fordi man skal jo have respekt for de her bøller i uniform, uanset om de fortjener det eller ej. Retten lægger herved vægt på, at der er i de omtalte private oplysninger herunder adresser på ansatte ved politi og anklagemyndighed, der er offentliggjort eller efterspurgt i umiddelbar sammenhæng med kritisk omtale af de pågældende personer, de private oplysninger er uden savlig sammenhæng med de, for, med de forhold, som de pågældende kritiseres for. Så her mener retten ikke, at øh, der er savlig sammenhæng imellem det, jeg har gjort, og så det, de øh, omtalte personer øh, har gjort. Og det er der naturligvis, hvis man ikke går ind for tyranni, hvis man i stedet for at gå ind for frihed, så mener man selvfølgelig, at man må kritisere og også offentliggøre adresser på folk, der går efter øh, fredelige menneskers rygevaner, der går efter fredelige mennesker, der sælger biler til hinanden for kontanter og alle mulige andre ting. Så naturligvis er der i en øh, i en ordentlig logik og i en ordentlig verden sammenhæng mellem de ting jeg har gjort og de ting som politifolkene har gjort, men ikke når man ser fra det øh, fra et perspektiv, altså noget semi-tyrannisk. Tiltalte måtte indse, at ytringerne var egnet til at chikanere de berørte forrettede i anledning af deres tjeneste. Ytringerne kan ikke anses som berettede i forhold til EMRK, altså den europæiske menneskerettighedskommission, artikel 10 domstol, artikel 10, de her højt menneskerettigheder. Det er det altså ikke indenfor. Tiltalte findes derfor skyldige i de forhold og i overensstemmelse med anklageskriftet. Forhold vedrørende straffelovens paragraf 136 styk 1, altså det at opfordre til ulovligheder. Bestemmelsen i straffelovens paragraf 136 styk 1 er efter sin ordlyd, subsidær og angår navnlige tilfælde, hvor betingelserne for at pålægge ansvar for medvirken ikke foreligger, altså straffelovens normale medvirkensbestemmelse. Hvis man ikke kan ifalde straf i forhold til den, så kan man bruge straffelovens paragraf 136. Hvad mener de Især fordi den forbrydelse, der tilskyldes til, ikke er således konkretiseret, at strafansvar kan pålægges. De ytringer, der er fremsat i forhold 6A, 6B, 6C, angår i midlertid en specifik kriminalitet rettet mod konkrete tekniske anlæg. Retten finder derfor, at betingelserne for at pålægge ansvar for medvirken foreligger, hvorfor tiltalte frifindes for overtrædelse af straffelovens paragraf 136 styk 1. Så jeg er altså dømt for almindelig opfordring til kriminalitet, og ikke i forhold til den her lidt gummi restparagraf, som straffelovens paragraf 136 stykke 1 er. Forhold vedrørende brandstiftelse. Tiltales ytringer fremsat på Twitter den 14. januar 2018 på Frihedsaktivisten Net den 20. januar 2018 og på Facebook den 1. februar 18, blandt andet med løfter om du sørger for ødelæggelse af en begivenhed, udgør et konkret, en konkret tilskyndelse til at gå herværk af omfattende karakter mod en begivenhed, da herværk tidligere var forøvet mod tilsvarende anlæg, måtte tiltalte indse, at opfordringen var egnet til at øh, formå, at opfordringen var egnet til at formå en eller anden, en eller flere gerningspersoner til at følge opfordringen. Mærkelig formulering. Henset til, at tiltalte i et svar til en kommentar på tiltaltes Facebook-profil den 31. december 17 har anført, at herværk mod et anpg kan gennemføres ved at sætte ild til et dæk fyldt med benzin. Og da tiltalte den 12. januar 18 ændrede sit profilbillede til Facebook, eh, på Facebook til et anpg i brand, hvor der var benyttet et brændende bildæk, må det tiltalte indse, at det herværk, som han opfordrede til, ville kunne blive udøvet i form af ildspåsættelse. Så her redegør de altså bare for, at øh, hvorfor jeg er skyldig i at opfordre til ildspåsættelse, og ikke bare til øh, generisk herværk der tiltalte i forhold 7 i umiddelbar tilknytning til gerningstidspunktet for ildsprocessen var bekendt med det forøvede herværk, og således den 1. februar 18 kunne omtale dette på frihedsaktivisten Net med oplysning om, at du var udbetalt, finder retten det bevist, at gerningsmanden til ildsprocessen har været i kontakt med tiltalte herom, og således har begået kriminaliteten på baggrund af tiltaltes opfordring. Retten finder derfor tiltalt skyldig i forhold 7, jævnfør straffelovens paragraf 181, styk 1, jævnfør 23, altså at opfordre til brændstiftelse. Der tiltalte i forhold 8 i umiddelbar tilknytning til gerningstidspunktet for ildsforsættelsen var bekendt med det forøvede herværk, og således den 12. februar 18 kunne omtale dette på fridsaktivisten.net, med oplysning om, at du søger at være udbetalt, og med link til YouTube-videoen af brandstiftelsen, finder retten det er bevist, at gerningsmanden til ildsforsættelsen har været i kontakt med tiltalte herom, og således har begået kriminaliteten på baggrund af tiltaltes opfordring. Retten finder derfor tiltalte skyldig i forhold 8, jævnfører straffelovens bla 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 Så to øh, forhold med nærmest øh, samme ordlyd findes jeg skyldig i. Og nu kommer vi til forhold 9, som er meget det samme. Der, forhold, der tiltalte i forhold 9 i ugenbar tilknytning til gerningspunktet for ildsforsættelsen var bekendt med det forøget ærværk, og bla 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 bla. Det er det samme der øh, dernede af. Så jeg findes også skyldig i forhold 9, jævnfører straffelovens paragraf 181, stykke 1, jævnfører paragraf 23. I forhold 10 finder retten det med den til det doms til en domsfældelse nødvendig i sikkerhed bevist, at ildsforsættelsen er sket med tilskyldelse fra tiltalte, hvorfor tiltalte frifindes i dette forhold. Den tager vi lige igen. I forhold 10 finder retten det ikke med den domsfældelse nødvendig sikkerhed bevist, at ildsforsættelsen er sket med tilskyldelse fra tiltalte, hvorfor tiltalte frifindes i dette forhold. Så jeg er altså blevet frifundet for forhold 10, og jeg kan ikke engang huske, hvad det er mere. I må selv bladre tilbage, hvis I vil se det. Forhold vedrørende våben med videre. På baggrund af overvågningsfotos af opgangstøren til den bla bla, bla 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 det er den adresse, som politiet har overvåget mig på på et tidspunkt. De har altså sat kamera op et sted i det kære fæderland, og så overvåget mig på en adresse for at se, om jeg skulle opholde mig der, og hvilket tøj jeg gik i, og sådan nogle ting. Og der tiltag, der blev antruffet af rensagning og da tiltalte blev antruffet ved rensagninger på adressen, øh, samt de tiltalte i perioden øh, 25. april 18. til 25. oktober 19. var uden folkeregisteradresse, finder retten det bevist, at tiltalte havde fast bubbel på bla, bla bla gerningstidspunkterne i forhold til forhold 11. til 16. Retten finder det uden rimelig tvivl bevist, at de havlpatroner, der befandt sig på adressen, tilhørte tiltalte. Retten finder dermed tiltalte skyldige i forhold 11. og 14. Retten finder det ikke bevist, at de pebersprays, der blev fundet på adressen, var til stede under omstændigheder, der vil være ulovlige efter gældende ret. Tiltalte frifindes derfor i forhold 12 og 13. Og når de siger gældende ret, så er det jo fordi, at pebersprays, siden jeg blev sigtet og tiltalt for det her, er blevet øh, lovliggjort. Så der vælger man altså at sige, at øh, det, der er lovligt i dag, det skal du ikke dømmes for at have gjort dengang. Så det slipper jeg åbenbart for. I forhold 13 har anklagemyndigheden nedlagt påstand om frifindelse, og retten tiltræder, at der ikke er ført bevis for gerningsindholdet i dette forhold, hvor tiltalte frifindes i forhold 13. I må selv hoppe tilbage og se, hvad det handler om. Retten finder det uden rimelig tvivl bevist, at de to totenslæggere, der befandt sig på adressen, tilhørte tiltalte. Retten finder derfor tiltalte skyldig i forhold 16. Så jeg er skyldig i at have en jernstang. Meget, meget alvorlig forbrydelse. Straffen først sættes til fængsel i 9 måneder, jævnfører straffelovens paragraf 119a, der og så kommer alle de ting, jeg har tiltalt for. Retten har lagt vægt på chikanekriminalitetens art og omfang, og det, de kalder chikane-kriminalitet, kalder jeg jo bare retfærdighed. Retten har herunder lagt vægt på, at tiltalte er fundet skyldig i overtrædelse af straffelovens 119a i 16 tilfælde i forhold, øh, i forhold, til 8 forrettede herunder en gentaget chikane overfor en betjent, der var forrettet i forbindelse med tiltaltes tidligere ligeartet kriminalitet. Retten har videre lagt vægt på, at tiltalte chikaner har haft til følge, at forrettet er blevet forlæmpet i deres arbejde, forstyrret i deres privatliv og forstyrret i deres privatliv. Det er tillagt skærpende vægt af tiltalte chikane i forhold 3, 4 og 5 er sket i anledning af de forrettede allerede afgivende forklaringer i retten. Det er ligeledes tillagt skærpende vægt, af tikanen overfor forrettet i forhold til 17, som følger at dens arbejdsområde, har været egnet til at bringe vedkommende i alvorlig frygt for eget eller andres liv, øhm, helbred eller velfærd. Endelig er det tillagt, endelig er det tillagt skærpende virkning at tiltale tidligere straffet for ligeartet kriminalitet. Så ham, Kasper Christensen, altså voldsmanden ude for Christiania, der har et politiskæld i lommen, han har altså haft meget, meget øh, Alvorlige konsekvenser af det her, siger retten, og han har kun frygte for sit liv. Men det er jo noget eventyrligt pjat. De eneste, der skal frygte noget i den her sammenhæng, desværre, det er jo de ofre, som politiet på Christiania, de hver dag genererer. De overfalder hver dag folk, visiterer dem, blodfærdighedskringer dem, røver deres ting, og det er jo egentlig det, man i en ordentlig verden skulle koncentrere sig om. Ikke at der er nogen, der har sagt, at de mennesker, der forøver den her, meget grove krænkelse af folks frihedsrettigheder at de skulle tages en alvorlig samtale med. Men det er den omvendte verden det her. Her er det offrene, der bliver straffet og gerningsmændene der bliver beskyttet. Endvidere har Uh, retten har endvidere lagt vægt på, at brandstiftelseskriminalitetens art og omfang hævner at tiltalte er fundet skyldig i tre fuldbyrdede forhold af brandstiftelse, hvilket har medført skade i en størrelsesorden, der skyndes til at overstige 200.000 kroner. Retten har i mindre omfang lagt vægt på den våbenkriminalitet, som tiltalte er fundet skyldig i, altså totenslægger og jagtvåben og, og den slags ting. Og så blev jeg jo også frifundet for ikke at have afleveret de her jagtvåben, fordi man fandt det ikke bevist, at jeg ikke bare har solgt dem, og at øh, den person, der har købt dem, så ikke har registreret dem, men har fremvist en, en, et gyldigt jagttegn og gyldigt ID til mig. Det kan sagtens øh, ske, at det er foregået sådan, og det kan jeg ikke rigtig gøre for, at sælger, han ikke har øh, samarbejdet om at, at registrere. Derfor er jeg frifundet i det forhold. Efter kriminalitetens karakter og omfang, og da tiltalte er tidligere straffet, har retten ikke fundet grundlag for at gøre straffen helt eller delvist betinget. Så jeg skal altså i kashotten øh, i ni måneder, hvis det står til retten her. Retten tager påstanden om konfiskation til følge, jævnført straffelovens paragraf 75, bla, bla bla Retten tager erstatningspligten til følge, som nedenfor bestemt 10 kendes for ret. Tiltalte Lars Krav Andersen skal straffes med fængsel i ni måneder. Tiltalte skal betale sagens omkostninger. Hos tiltalte konfiskeres 141 havlpatroner og alle de her ting, bla bla. Og tiltalte skal inden 14 dage til Rigspolitiets koncern IT Landløstvej, bla bla og videre betale 75.000 kroner øh, med tillæg af processrate fra den 14. maj 2020. Det vil sige, at jeg skal betale erstatning for at øh, angiveligt at have saboteret eller opfordret til at sabotere øh, statens fuldstændig umoralske og krænkende masseovervågning, og hvis jeg ikke betaler inden den 14. maj 20, så bliver der lagt noget renter oveni, og det har jeg selvfølgelig ikke tænkt mig at betale. Naturligvis har jeg ikke tænkt mig at finansiere, at staten kan masseovervåge uskyldige mennesker. Så de penge skal de nok kigge rigtig meget i vejviseren efter. Tiltalte skal inden 14 dage til vejdirektoratet, Tejlgårdsparken, bla, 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 bla betale 107.000 kroner og småpenge i erstatning med tillæg af procesrente fra den 14. maj 20. Så øhm, vejdirektoratet har også et erstatningskrav mod mig, i det der er blevet ødelagt nogle strømforsyninger til ANPG-anlæg. Men det er også penge, som jeg aldrig nogensinde kunne finde på at betale frivilligt. Det hele er så skrevet under med Serup, der er dommer. Han er øh, dommer ude i retten i Lyngby. Man kan slå ham op på LinkedIn og de ting, hvis man har lyst til det. Så han har altså ment, at øh, han vil medvirke til at straffe en person for, hvad jeg anser for fuldstændig legitim og proportional frihedskamp. Så på den måde så kan man sige, at øh, det her viser meget godt, at opfører man sig som et frit menneske, forsvarer man sin frihed, til et privatliv, prøver man at udstille folk, der angriber andre mennesker, stjæler deres planter, tiltvinger sig adgang til deres kønsorganer og begår vold mod dem. Øhm, gør man det, ja, så kan man forvente at blive sat i fængsel. Og det er egentlig det, øhm, jeg oplever nu. Det er nemlig det, at man opfører sig som en, et frit menneske, og gør man det i lang tid nok i et ufrit samfund, ja, så er konsekvensen desværre, at man kommer ind og sidder nogle måneder. Og det må jeg jo bare spise. Og i forhold til, om vi anker, det ved jeg ikke nu. I forhold til, hvornår afsoningen finder sted, det ved jeg heller ikke nu. Jeg ved ikke mere end, I ved nu, fordi I har læst øh, sammen med mig alt, hvad jeg egentlig ved om sagen. Og så er det hele underskrevet af Emilie Jensen, der er kontorfuldmægtig. Så det var egentlig hele den lange, lange smøre, som jeg valgte at delagtiggøre jer i, fordi jeg synes, at øh, I som seere øh, skal vide, hvad jeg ved i forhold til sagen her, og i forhold til, hvad der sker med folk, der kæmper for frihed, for ejendomsret og for privatliv, og som kæmper imod, at uniformerede mennesker går og begår voldshandlinger og brutalitetskrænkende handlinger imod fuldstændig uskyldige og fredelige mennesker. Så med de ord, og hvis der overhovedet er seere tilbage på sådan en lang video her, så vil jeg bare sige tak fordi I så med. Tak for jeres støtte igennem tiden. Og tak for de donationer, som I har givet, og I kan se, hvordan man kan donere til min kanal. Nede i beskrivelsen til videoen, jeg bliver utrolig glad for, at I støtter mit arbejde på den her måde. Fordi så kan jeg have som øh, job i virkeligheden at kæmpe for frihed, for ejendomsret og for alle de gode ting i livet. Og imod at uniformerede bøller kan rende og opføre sig, som de har lyst til. Så med de ord og med den her meget lange video, så tak fordi I så med, og vi ses i næste video.